Hej, mit navn er Dennis Larsen. Jeg er indehaver af et grafisk firma, som hedder DL Advertising, og jeg samarbejder med Josef Todd omkring design og udarbejdelse af diverse tryksager for alle hans kunder. Mit samarbejde med Josef er primært omkring tryksager, det vil sige det grafiske udarbejdelse af materiale og en normal proces i forbindelse med en kunde ville være, at Josef finder ud af, hvad behovet er. Det kan være en ganske almindelig A4-flyer, hvorefter at jeg tager fat i kunden, og vi sammen finder ud af, hvad det grafiske udtryk skal være. Hvad kunne de godt tænke sig, rent farver, og er der noget tekst, de godt kunne tænke sig, nogle billeder, og ud fra det udarbejder jeg så inden for 48 timer vil jeg så udarbejde et udkast, som jeg så sender til kunden, og så bliver der taget diverse rettelser, korrektioner, og når vi så endnu en gang har fået den tilrettet, og kunden godkender den, så vil vi så sende den til tryk, og så bliver den så leveret hos Josef, som så står for omdelingen, og alt sammen er gjort for, at kunden skal have en så let oplevelse som muligt, og så smertefrit som muligt. Så vi varetager alt fra startfase til slutfase, og det gør vi som sagt i samarbejde med Josef.